with somebody. Vi skal jo ind på fortet. Kom der gang i frøen dernede. Men vi står på den forkerte side af fortet. Nå for søren. Til gengæld, så er vi så heldige, at I her foran jer har alle de remedier, I overhovedet skal bruge til at lave en rigtig dejlig tømmerflåde. I har 3 kajakker, I har 4 rafter, I har snor, og så har I 5 veste. Og det vil sige, at der er maks 5, der kan komme over ad gang. Er vi klar til det her? Er I med på at prøve at gøre alt, hvad man kan, så behøver man ikke være ekspert inden for området. Er I med på det? Som sagt, ingen af jer har gået til tømmerflåden. Men I kom sgu over alligevel. Så I har gjort, hvad I kunne. Og så lykkes det. Men det er en rigtig, rigtig vigtig lektie det her med, at man kan godt beslutte sig på forhånd. Både med de øvelser, vi kommer til at lave i dag, men også de øvelser, vi kommer til at lave i skolen. Det kommer til at foregå således, at jeg stiller jer et spørgsmål. Så skal I tage et kort på det, som I nu mener er svaret. Det, som I synes er svaret. Og der er ikke noget, der er rigtigt, og der er ikke noget, der er forkert. Okay, så stiller jeg lige. Jo, så er det nok fedt på farver. Med jeres kort sådan her. Jeg tager den her med Carlos, som, fordi at, hvis han laver en fejl, er han god til at komme og sige undskyld. Ligesom hvis han punkterer et hjul, kommer han altid og lapper det. Ja. Selvfølgelig har han det. Det var ikke meget godt. Nu har vi hygget os. Vi har grint. Vi har haft det rart sammen. I har været gode venner. Alle har været glade. Det stopper nu. Vi vil vinde, så I kan bare forsvinde. Nu starter vi en benhård, dødsensfarlig med livet som indsats konkurrence. Hvis man ikke er hele holdet, og man ikke glemmer at sige det til Martin, men bare tæsker afsted, så får man ikke noget point. Okay? Hvis nogen af jer skal skifte til noget andet tøj, så er det nu. Altså til noget tørt tøj eller et eller andet, så må jeg godt gøre det nu. At ligesom, at man skal holde fast i hinanden og sådan, blive ved med at være venner. Ja. Jeg har taget den her, fordi at det er sådan, synes jeg, med en venner, de skal sådan bonde-agtigt sådan passe op sammen. Har I styr på den der?